Hej og velkommen. Det her det er en velkomsttag, fordi altså, jeg har aldrig prøvet at lave sådan noget på YouTube. Men mig og Freja, min veninde, vi skal lægge sådan ud med make-up. Altså det er sådan lidt med den her, hvis jeg har den nu der. Ja, den har jeg lige fundet frem. Så det bliver vist fedt nok. Fordi jeg vil meget gerne have, I liker og abonnerer. Og hvis I skriver dårlige kommentarer til mig, så blokerer jeg, eller blogger, som man nok kan kalde dem. Sådan, og jeg har lige nu 2, fordi jeg har lagt en ved. Nej. Mange har jeg, det ved jeg ikke. Ja. Og alle de der videoer med Bine, de var faktisk ikke meningen. Fordi jeg har lagt nogle ud før. Det har bare en ny velkomsttag. Men hun er ikke med endnu. Og så den tog hun med sin røv æder. Ja. Så det var det. Og jeg vil meget gerne have, I liker og abonnerer. Så husk at abonnere, hvis I vil være.